Vandets kredsløb. Vandets kredsløb starter med, at solen skinner ned på havet. Så fordamper vandet op til skyer. Når skyerne er på tætte nok, siver det ind over land. Så begynder det at regne, og regnen falder ned gennem de forskellige jordlag. Når regnen er kommet helt ned til grundvandet, begynder det at sive ud mod havet igen. Noget af vandet kommer op til søer og åer, mens det meste af det kommer ud til havet igen. Og sådan fortsætter det rundt hele vejen. Altså, solen fordamper ned på havet, så vandet begynder at fordampe op til skyerne. Skyerne siver ind over land. Så regner det ned igennem de forskellige jordlag, kommer til grundvandet og siver ud til havet igen. Det er vandets kredsløb.